God dag alle sammen og velkommen til uh, endnu en episode af off Den Denne gang skal vi snakke om noget lidt anderledes end uh, træning selv. Jeg kan godt lige uh, forklare, hvad der er sket meget, meget hurtigt. Um, især I ser ikke så mange dage. Jeg tror faktisk kun, det er tre eller fire dage af, af sidste uge, um, fordi jeg ikke lige fik filmet super meget. Um, jeg fik også lige skibet nu, fordi jeg ikke fik filmet super meget. Så vi er lige nogle, uh, nogle uger henne efter den sidste episode jeg uploadede Så er vi inde med det. Um, men jeg fik et spørgsmål um, af ja, på Instagram, og der har jeg fået flere gange faktisk øhm, omkring, hvilke supplementer jeg bruger. Øhm, så det tænkte jeg lige hurtigt, at jeg vil øh, snakke om I, i, den episode, så vil jeg også lige hurtigt komme ind på, hvad hedder det, hvad for nogle jeg anbefaler, hvad for nogle jeg synes, man bare skal smide levet i Så jeg bruger selv meget, meget få supplementer. Øhm, jeg har ikke... Eller jeg har aldrig nogensinde været super stor fan af dem. Jeg har altid set dem som spiller penge, fordi de ofte har meget, meget lidt eller absolut ingen virkning. Det er bare rigtig god branding for virksomheder, som gerne vil tjene en masse penge. Øhm, Men lige pænt der bruger jeg koffein, øhm, før træning, altså som puregout, og det gør jeg enten i form af koffeinpiller, energidrikke. jeg øhm, Jeg gider ikke bruge puregouts, fordi de er, nu skal sige, at jeg sige, fyldt med dårlige ting, øhm, de er fyldt med fillers, fillers øhm, som bare er, er ting, som ikke gør noget. Øhm, der er koffeinpiller, altså straight up koffein, langt billigere, øhm, og så synes jeg bare er meget nemmere at tage. Så jeg kan bare spare penge får det, jeg faktisk skal bruge. Øhm, der kan også være sådan noget som beta som man godt kunne bruge, men efter min mening, så har det ikke så stor hvad hedder det, virkning, at det er noget, jeg gider at bruge penge på. Øhm, hvis jeg samtidig skal bruge penge på alle de andre ting, der er med i en, en workout Så kovin øhm, ja, så COVID, det bruger jeg før træning. Proteinpulver, det bruger jeg, når jeg mangler protein i, ja, i, egentlig kun i slutningen af dagen. Nogle gange gør jeg det også som morgenmad, hvis jeg ikke lige har andet, eller hvis jeg ikke, ikke kan finde på andet, eller hvis jeg har lidt travlt eller andet noget. Øhm, men proteinpulver bruger jeg stort set kun, når jeg mangler protein, ellers får jeg det igennem det er jo ikke noget kød, eller alle de andre ting. Jeg skulle sige ikke rigtig med, men proteinpulver er jeg egentlig også rigtig med. når man får det igennem, man kan sige, whole foods, Så lad os kalde det på den måde. Øhm, det synes jeg også er rigtig fint, men jeg vil ikke bruge det som måltidserstatninger. Øhm, kun hvis man gerne vil spare en masse penge. Øhm, og hvis man har ja, noget præcis, man skal ramme øhm, i løbet af dagen, så kan det også være rigtig fint. Øhm, men jeg vil ikke bruge det som, som man kan sige, et, et, enkelt måltid for sig selv. Øhm, det mætter ikke særlig meget. Øhm, <coughs> undskyld mig. det er ikke særlig meget, øhm, og så er det stort set kun protein, man får i, i løbet af det, som specielt på en kort vil jeg ikke anbefale, det er også bare spild af kalorier. Så. Det er ja, det, tror jeg. <laughs> nu er jeg lige så og tænke over det. Jeg tror faktisk ikke, kan bruge andet end det. Øhm, der kan vi lige snakke om dem, jeg faktisk skal være øhm, Der er måske nogen, der sidder og tænker på, hvorfor jeg ikke bruger koffein. Og der er der en speciel grund til. Det er, at man skal tage 5 gram hver dag. Øhm, bare hver dag. Uden stop. Og det kan jeg ikke, fordi jeg glemmer det. Øhm, det tager også ca. 8-10 uger, før den egentlige kreatin virkning kommer. Det er der mange, der glemmer. Og så ser man folk, der sådan... Tre dage før og tre dage efter de startede på kritikken. Åh, jeg kan virkelig mærke det, bror. Jeg er blevet så meget størkere. Um, det er de ikke. Det er nok bare mere placebo end noget som helst. Um, fordi det, der går lige noget tid, før det faktisk har en virkning. Um, men problemet for mig er, at jeg ikke kan huske det. <laughs> jeg kan ikke huske at tage det uh, hver dag. Og så er det fuldstændig ligegyldigt. Og så hvis jeg har købt det, så er det bare smidt penge ud af vinduet. Um, så kan jeg kan tage det fire dage i gang. Glemme to dage, og så tager det fem dage. Igen handler det om consistency. Øhm, når det kommer til sådan noget Og det har jeg ikke, når det lige kommer til øh, kreatin Så det er sådan øhm, dem jeg bruger Som sagt, bruger jeg ikke særlig mange anbefaler heller ikke særlig mange øhm, Hvis det er også Nu kan man sige øhm, Multivitamin og, og fiskolie Har jeg ikke altid kategoriseret som Supplementer øhm, oh, Det er min computer der er næsten ved at dø der Det var ikke så godt Nå, øhm, Har jeg ikke altid set som supplementer øhm, Jeg synes det er super, super fint øh, At bruge dem, specielt fiskolie hvis man spiser varieret, øhm, så har man ikke brug for en multivitamin. Jeg tror, jeg, jeg fandt læst noget med, det var 9 ud af 10 danskere fik alle de vitaminer og mineraler, øhm, bare ved den måde, de spiser på, så de faktisk ikke har brug for en multivitamin. Det må jeg ikke lige hænge mig op på, det går godt være, at jeg lige skal finde det. Øhm, men det er en ret stor del af befolkningen, øhm, der faktisk får deres vitaminer og mineraler, bare igennem den måde, de spiser på. Og så vil en multivitamin være spild af penge. To sekunder, jeg skal lige hoste igen. <coughs> Hold da kæft mand Jeg har lige stået op, øh, stå op for Godt og vel kvarter siden øhm, Men så øh, havde jeg lige brug, mulighed for at lave komst så nu så tænkt, Så jeg kan jeg lige så godt øh, bruge en tid på det øhm, Ellers tror jeg faktisk ikke der er noget øhm, Andet Og i forhold til fiskolie Så kan man også hvis man spiser fisk et par gange om ugen Også lige så godt lade være med at købe dem øhm, Stort set alle Hvad hedder det super mange, Kan man Lad være med at bruge penge på selve supermarkedet og finde et alternativ til det. Koffein, der kunne jeg også bare drikke kaffe i stedet for. Det er jeg også begyndt at gøre nu. Øhm, specielt når jeg er min kæreste, fordi de har faktisk en rigtig god kaffemaskine. Øhm, så der drikker jeg oftest øhm, kaffe før min, øh, min træning i stedet for. Så det er også bare et, et alternativ i stedet for, at du har lyst til at købe en PureGout eller nogle koffeinpiller eller noget. Øhm, Proteinpulver, som sagt, det er bare et alternativ, hvis man ikke lige øh, i løbet af dagen kan få af sin protein. Øhm, og så kan det være et meget, meget nemt... Øhm, er ja, et nemt alternativ til at få sin, sin protein. Så øh, supplementer kan oftest skifte ud med noget, quote unquote, rigtigt, øh, og så får man samme, øh, samme virkning. Så ellers så tænkte jeg lige, kunne øh, snakke en lille smule om træning. Jeg troede faktisk, at jeg ville snakke en lille smule længere om det her, men det øh, kunne jeg ikke. Øh, I forhold til øh, bænk, nu er jeg jo, jeg det laver jeg altid kommentarer en uge senere, øh, så jeg allerede har haft min første træningsdag i den her uge, øh, ugen efter det i Um, og i går, der prøvede jeg en ny, man kan sige, bænk, bæ, hvad hedder det, bænkteknik, I guess, jeg er ikke helt sikker. Um, jeg har altid bænket på flad fod, um, det har altid føltes bedst, og det har jeg altid gjort i min vægtløftningssko. Men da jeg trænede sammen med Morten for, det må være 8 uger siden, er det så lang tid siden? Det er ikke. Det, er, det var ikke 6 8 uger siden. Um, der prøvede vi at bænke på tærne. Det kunne jeg ikke uh, super godt finde ud af. Um, det føltes ikke super rart. Det kan også godt være, at det var fordi vi var i Norge, års var anderledes og sættet var helt nyt, så det var mange man kan sige nye ting på samme tid. Men nu prøvede jeg det i går i stedet for, i squat-racket, det er faktisk lige om bagved. Normalt ser jeg mig altid bænke i den stationary bænk, som jeg jo så i det allerførste klip. Men så tænkte jeg, at jeg vil gerne prøve at starte dernede i stedet for, for jeg kan faktisk godt lide at starte det samme sted hver gang. Det har I også set mange af clipsene taltræningerne starter lige præcis i en af de der to scoredrags, som der der er for eksempel squatted, jeg laver overhead press i, til dagen efter, jeg dødløfter dagen efter det så mange af træningerne kunne sagtens starte dernede, hvilket jeg synes er meget rart og så kan jeg derefter hoppe på at lave resten af min træning så jeg prøvede bænke i går med tæerne, og det gik faktisk rigtig fint jeg ved ikke om det var fordi jeg havde min hvad hedder det, min converse på i stedet for, at det føltes bedre Øhm, men det føles jo egentlig meget fint. Øhm, jeg, jeg, blandede lidt to forskellige hvad hedder det, setups. Det Morten har vist mig, og altså som min eget. Øhm, som sagt, fladfodet før, der kom jeg op på tærne. Det synes jeg er rigtig fint. Øhm, der får jeg endnu bedre arch, end jeg, jeg allerede har. Øhm, men skuldrene, de var en lille smule anderledes. Der var jeg nødt til at lægge lidt mere sådan bredt ud på toppen af min ryg, i stedet for at hvad hedder det, virkelig kontrakte min, min skulderblad, øhm, fordi jeg føler mig meget, meget man kan sige, kan man sige, ja. øhm, da jeg havde stang i hænderne, da jeg havde unracket den, der følte jeg, at jeg var sådan, sådan vippet lidt fra den ene side til den anden, da jeg var så, man kan sige, contracted. Øhm, så der kan jeg godt lide at lægge lige smule mere flat oven på min skulderblad, så jeg føler, at jeg har en, en større base. Øhm, men jeg synes, de det virkede rigtig fint. Øhm, jeg gik lidt ned i vægt med vilje for, man kan sige, lige at træne teknik lidt, men det tænker jeg, at vi kan snakke om i, i næste uge i stedet for. Så. Øhm, og nu er vi kommet til en af de der tidspunkter, hvor jeg ikke er helt sikker på, hvad jeg skal snakke om. Øhm, jo, fra satan makro, det kunne være en selv. Øhm, mine min makro lige nu, øhm, og det blev skiftet fra den der uge faktisk, især nu, der blev det hoppet op til 3400 kalorier. Så nu hedder den 185 gram protein. Det som sagt holder stort set altid den samme. Så hedder det 435 gram af kølhydrater og 102 gram fedt. Nogle af tænker, hvorfor 102 gram fedt? Det er fordi, så bliver det 3400 flat. Det er meget federe, end det hedder 3.300 og Hvad? 2, 82, tror jeg. Ja, noget af den stil. Øhm, så bare 4.300 flat out, stadig en cardio. Og min vægt den stiger meget, meget stille og roligt. Og vi ser meget, meget stille og roligt. Den er faktisk begyndt at stige en lille smule nu, øhm, hvilket overrasker mig sindssygt meget. Øhm, sidste gang jeg lavede den voldsomme bulg, som vi jeg har fulgt med, det var sidste år på et tidspunkt. Der steg min vægt rigtig, rigtig hurtigt. Øhm, der tog jeg 20 kilo på på. det må have været, Hvad var det? 7,5 måneder, måske mindre end det. Øhm, så det var meget voldsomt, og hvis jeg sidder og regner ud, hvor meget jeg skulle have spist om dagen, specielt i starten, da min vægt steg rigtig, rigtig hurtigt, så, så tommer vi op med noget, der ligner 4600 kalorier om dagen eller sådan noget. Øhm, og mange af dem kom fra fedt, fordi ellers så havde jeg ingen mulighed for at spise så mange, øh, mange kalorier overhovedet. Um, lige nu synes jeg, at jeg spiser rigtig mange kulhydrater. Åh, um, oh, øhm, min, min computer døde der. Nå, no, fuck det. Så må vi ringe den um, og håbe, at vi rammer <laughs> det rigtige tidspunkt. Um, um, men jeg, lige nu, der spiser jeg, synes jeg selv får så mange kulhydrater. Jeg, jeg, har ikke altid været så god til at spise kulhydrater, men nu har jeg fundet en meget fin metode til at gøre det. Um, bare en heavy, heavy uh, morgenmad på, på kulhydrater og så en masse ris, fordi det er Absolut Ingen ingenting for mig i hvert fald. Så hvis jeg havde startet med pasta for eksempel, så kan jeg kun pasta. <laughs> så kan jeg så kun at kunne spise ca. 100-120 gram per måltid. Øhm, hvorimod hvor ris, der kan jeg godt spise 180 gram per måltid, og det mætter stort set det samme. Øhm, plus det er også nemmere for mig at holde min protein lidt smule lavere. Det er lidt mærkeligt, men hvad hedder det pasta har en forholdsvis stor mængde protein i sig. Jeg tror, det er op 12 gram per 100 gram. Øhm, så hvis jeg spiser 250 gram, så er jeg stadig op på ca. 30 gram protein. Um, og nogle gange ender jeg om aftenen med at have spist 15-20 gram mere protein, um, end jeg egentlig skal, eller i min makro egentlig siger. Og det er ikke helt optimalt, for man skal prøve at se, man de numre, man er blevet sat. Um, så der synes jeg, at ris også er en lille smule nemmere, i stedet for at uh, få en masse protein igennem pasta. Um, så en uh, tung kulhydrat morgenmad, um, tung på kulhydrat morgenmad, skulle jeg sige, i stedet for um, to store måltider med ris, nogle knud kød, um. Hold da kæft, mand og så skal jeg bare, hvad hedder det, med, supplere, supplere med, øhm, med lidt ekstra kulhydrat i løbet af aftenen eller i løbet af dagen. Øhm, eventuelt noget frugt øhm, eller nogle andre ting. Så jeg er som sagt ikke helt sikker på, hvornår den her video slutter, øhm, da min computer, som står lige foran mig, dør. Jeg skulle måske have sat den til Det var mig, der var lidt stressig. Øh, stressy jeg tror bare, jeg ender den nu, og så kan det godt være, at der lige kører noget raw træning til allersidst. Det kan også godt være, at jeg er gået over tid. Det må vi finde ud af. Men jeg vil gerne sige mange tak, fordi I gav så med. Jeg vil lige hurtigt sige her til sidst, at jeg laver online coaching. Så hvis det er noget, I har tænkt over, så hop ind på min hjemmeside, som gerne skal stå i description. Eller skal I sende en mail til kældgaardfitness at gmail.com. Mange tak, fordi I gav så med. Hej. be no money you got it right diamonds plastic what bag jurassic how she work that booty man she doing magic i like had to have it Life jurassic right? bitch on the goat. go flashing like the pope i got secrets in my coat yeah ruby's going through some menopause you got the peel mind all my money yeah that's a bare necessity water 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 drip tater to harry potter please get a